I går kl. 17.12 fik politiet en melding om, at en 61-årig kvinde havde påkørt en 64-årig mand på en landejendom ved Korsør. Det viste sig, at manden døde af sine kvæstelser, og derfor sigter politiet nu kvinden for at forvolde den 64-åriges død. Hun er i dag blevet fremstillet i grundlovsforhør ved retten i Næstved. Her valgte retten ifølge Ekstrabladets oplysninger at fængsle den 61-årige kvinde for vold med døden til følge mod hendes mand, den 64-årige Lars Henrik Madsen, trods politiet havde rejst sigtelse om drab. Men dommeren mente ikke, at der var bevisbyrde nok for en drabssigtelse. Kvinden nægtede sig skyldig, men kærede ikke fængslingen. Ifølge Ekstrabladet blev Lars Henrik Madsen kørt ihjel onsdag eftermiddag omkring kl. 17, og 40 minutter senere blev hans kone anholdt. Hvad der gik forud for påkørslen, forklarede kvinden i dag i retten, men dommeren nedlagde et referatforbud, så derfor må intet refereres ud til offentligheden fra retten. Påkørslen skulle formentlig være sket ved parrets hjem på Halsebyvej.